Den her video kommer til at handle om det at manifestere. Fordi du kan manifestere. Vi alle sammen kan manifestere, uden det kræver, at du tager et kursus, betaler en masse penge for mini-uddannelser i manifestationen. Fordi det eneste, det kræver af dig, det er, at du har intentionen det rigtige sted. Og jeg har altid kunne manifestere, kan jeg jo se her i mit voksne liv, at jeg faktisk gjorde rigtig meget som barn. Og det kunne være, hvis der var noget, jeg gerne ville have, hvis der var nogle ture, jeg gerne ville på, hvis der var noget jeg virkelig gerne ville have. Så gjorde jeg ofte det, når jeg var ude og gå tur med vores hund, så lavede jeg aftaler med Gud, om at hvis nu jeg lavede en ekstra oprydning, hvis nu jeg tog opvasken, hvis nu jeg hang tøj op, det kunne være hvad som helst, at så fik jeg den her ting. Og det lykkedes stort set hver gang. Nu siger jeg stort set, og det gør jeg netop fordi, hvis intentionen ikke er der, hvis ikke du gør din del af aftalen, som jeg nok vil kalde for energiudveksling, jamen så får du det heller ikke. Jeg kan huske, der var en jul, hvor jeg havde skrevet rigtig mange ting fra Fætter BR-kataloget på min ønskeseddel. Men der var det her Barbiehus, som jeg virkelig gerne ville have. Kæmpe stort Barbiehus. Og det ville jeg rigtig gerne have. Men jeg vidste også, at det var for dyrt i forhold til det budget, mine forældre havde til at give julegaver for. Men jeg skrev det på, og jamen, det var bare det, jeg gerne ville have. Og jeg fik det også. Hvordan mine forældre fik råd til det, det ved jeg ikke. Men jeg fik det. Og gennem hele min ungdom har jeg også kunnet manifestere nogle ting. Og så en anden stor ting, som jeg også husker, det var til mit første bryllup, hvor jeg var rundt og prøve brudekjoler sammen med min mor. Og så prøver jeg den her brudekjole, og da jeg får den på, så vidste jeg bare, at jeg skal ikke prøve flere brudekjoler. Det her, det er kjolen. Jeg tror faktisk kun, jeg havde prøvet en ud over den. Problemet var bare, at den var for stor. Det vil sige, at hun kunne sagtens sy det ind, men den ville ikke se pæn ud, fordi der var for meget, der skulle sys ind. Men hun ville lige prøve at se, om hun kunne få en hjem fra Tyskland. Så hun ville vende tilbage til mig i løbet af en uges tid. Og det var en meget lang uge, og jeg manifesterede. Jeg drømte om den her kjole. Jeg vidste bare, så mig selv til det her bryllup i den her kjole. Og efter en uges tid, jamen, så ringer hun til mig og siger, at nu vil hun blot fortælle mig, at der var en kjole tilbage i Tyskland, og lige i den størrelse, som jeg skulle bruge, og den var på vej til Danmark. Så det var jo endnu en vild oplevelse, fordi her der var jeg jo i starten af 20'erne, så det var jo lige pludselig en anden måde. Altså som barn tænker du ikke over det. Du tænker ikke over det her med at manifestere. Du har heller ikke så mange tanker op i hovedet. Altså det er bare noget du gør. Det er bare en naturlig del af det. Det tænker jeg at de fleste af jer godt ved. Og måske også har prøvet. Men så blev jeg skilt i 2015, og det var en rigtig grim skilsmisse. Og jeg blev blokeret på alle fronter. Alt lukket ned. Det hele blev sort. Mit liv var sort. Til trods for, at jeg også mødte min twin flame, som jeg er gift med den dag i dag. Som har været en kæmpe hjælp for mig. Men jeg lukkede ned for alt. Og så her inden for de sidste par år, er jeg begyndt at åbne op igen for min spiritualitet. Har lavet navneændring, og det er også derfor, at meget af det inde på min side handler om numerologi. Men det er en anden snak, det tager vi på et andet tidspunkt. Men jeg begyndte at interessere mig for det her manifestation, og det er jo ligesom her for cirka 2 år siden, og det var her, det gik op for mig, at jeg faktisk altid har kunnet manifestere. Jeg tog en masse kurser, som jeg sagde i starten, og mini-uddannelser, og smed en masse penge efter det, og ingenting hjalp. Fordi på de her kurser og på de her uddannelser, og det er ligesom med min brudekjole, jamen jeg følte det, jeg skulle bare have den, men det er bare ikke altid, man kan det. Det er ikke altid, du kan være fremme i tiden, forstået på den måde, at de her kurser, de her uddannelser snakker meget omkring, du skal føle det, du skal smage det, du skal
se det for dig, du skal vide, du har det, fordi at jeg er meget oppe i mit hoved, især efter min skilsmisse, virkelig meget oppe i mit hoved, og den her hjerne, jeg har, nogen vil sige, eller mangel på samme, men det er noget andet. Men det jeg vil sige, det er, at vores hjerne har det med at sige, prøv nu at stoppe, du har jo ingenting, og sådan går ikke imod det, som vi gerne vil manifestere. Og derfor er det, at hvis du har intentionen det rigtige sted, altså hvis du oprigtigt gerne vil have det her, uden nogen bagtanker, uden at hvis du får det her, så får du magt over et andet menneske og kan gøre nogle ting, for eksempel penge, eller jamen, hvis du får den her bil, så er du smartere end naboen. Altså det skal være den rigtige intention. Uden hævn, uden blær, uden jeg skal vise mig. Dermed ikke sagt, at selvfølgelig må du gerne være stolt af det, du får, det du manifesterer, men det skal bare være fra et rent hjerte. Og så kan din hjerne fortælle dig nok så meget, og gå nok så meget imod dig. Men det er jo her, du skal trigge din hjerne. Så lad os nu sige, at den her bil, den vil du rigtig gerne have. Og det handler også om at være specifik i din ønsker, fordi jeg manifesterede jo det her nye job, eller et nyt. Jeg vil gerne have et nyt job, så jeg manifesterede et nyt job. Jeg glemte bare lige at specificere, hvad det egentlig var, at jeg ville med det her job. Men jobbet er fint nok, der er slet ikke noget der. Det er bare med det her med lige at være specifik i, jamen hvad er det, du vil. Så hvis nu du gerne vil manifestere, lad os sige en Audi, så skal du lige huske, at det også skal være den model, du gerne vil have, farve og så videre. Så det du kan gøre, det er, at du kan sige, du kan også skrive det ned på et stykke papir og hænge det op, så du ser den her linje eller sætning hver dag. Og få det sagt hver dag, og gerne flere gange om dagen. Det kan for eksempel være, at jeg har en hvid Audi A4, nu ved jeg ikke, hvad de hedder, jeg har ikke forstand på biler, men lad os sige, det er det, den hedder. Jeg har en Audi A4. Jeg har en Audi A4. Jeg har en Audi A4, eller en hvid Audi A4. Jeg har en hvid Audi A4. Sig det så mange gange som muligt. Også selvom din hjerne siger, nej, det har du ikke. Hvordan skal du få råd til det? Altså det får du aldrig nogensinde råd til. Altså din hjerne vil gå imod så mange gange. Men ved at bare ignorere det, lad den være der. Det er okay. Men bliv ved med at sige den her linje. Det kan være, når du kan også sige det inde i dit hoved. Lige så ofte du kan. Og især når din hjerne begynder at fortælle dig, at det kan du ikke, så gentager du bare den her sætning. Og igen med den rigtige intention. Svært er det ikke. Mere skal der ikke til. Så man kan også sidde med den der, ej, men det er for stort, det kan jeg jo ikke manifestere. Det er for stort for mig. For eksempel, jeg vil gerne have, at der står 100.000 på min konto, eller jeg vil gerne have en lønforhøjelse på 10.000, men hvordan skal jeg kunne det, og det kan jeg da ikke, og jeg er da ikke noget specielt, hvorfor skulle jeg lige pludselig det, eller det her drømmehus, ej, det koster for meget til, at vi nogensinde kan få et ja fra banken af. Men intet er umuligt. Du ved ikke, hvad der sker i morgen. Du ved ikke, hvad der sker lige om lidt. Du ved ikke, hvad der ligger ude i din postkasse. Alt kan lade sig gøre, hvis du har intentionen det rigtige sted. Og det skal selvfølgelig være ud fra et rent hjerte, og igen ikke det her med, at det er fordi, at så kan du bruge din magt, eller du kan hævne dig over nogle andre, osv. Det skal være ud fra et rent hjerte, og så gentage sætningen så ofte som muligt. Jeg har ikke selv skrevet noget ned, jeg har ikke selv hængt sedler op, selvom jeg også er blevet rådet til at gøre det. Og i perioder glemmer jeg også at manifestere, og få sagt de her sætninger. Men det, altså for hver gang du siger det, sender du noget ud. Så den ligger jo ude i universet, så snart du har sagt den første linje. Du styrker det bare ved at blive ved med at gentage dig selv, og ignorere den lille hjerne, som gerne vil fortælle dig, at det kan du ikke, fordi det kan du. Skriv meget gerne, når det lykkedes for dig, hvad du har manifesteret, hvor lang tid der gik,
Altså, det er jo igen det her med tiden, at der ikke er tid på i universet. Og alt efter, hvad vi manifesterer, så kan det blive i morgen, det kan blive næste måned, det kan blive næste år. Men, og igen selvfølgelig også til vores eget højeste bedste. Og der kan man sige, jamen, hvordan skal jeg så kunne vide, at jeg kan manifestere det? Og det er jo igen det her med intentionen. Hvis du har en dårlig intention, hvis du skal have den her bil, for at du er bedre end din nabo, for at så er jeg bedre end min nabo, så får du den ikke. Eller du skal have den her million, fordi så er der ikke nogen, der har magt over dig. Så får du ikke den her million. Nu er det lige sat sådan lidt sort og hvidt op mod hinanden, men jeg håber, at det giver mening. Jeg skal nok prøve at lave nogle flere videoer omkring det. Men gentag og ignorer hjernen. For lige pludselig, så tror hjernen også på det. Nogen kan også føle, altså jo stærkere du føler, at du har det her hus, den her bil, de her penge, jo mere du ser dig selv i situationen, jo stærkere bliver det. Men jeg ved også, hvor svært det er, især nu her i mit voksne liv, at være der, hvor man gerne vil være, når man ikke er det. Så held og lykke, prøv det, og så skriv meget gerne hernede i kommentarer, hvordan det går, hvis du har lyst til at dele det. Held og lykke.